Markus evangeliet er det ældste evangelium vi kender, og det er også det korteste. Markus, han er evangelisternes Hitchcock, han har sandt for drama og for suspense. Markus' pointe er at Jesus er Messias. Det er det han vil fortælle historien om. Men øh, Jesus er Messias på en anden måde end den som man havde forventet. Men lige først, hvordan daterer vi Markus evangeliet? Ja, de fleste daterer det til omkring år 70, fordi det nævner en vigtig begivenhed i den antikke jødedom, den antikke jødedoms 9-11, kunne vi sige, nemlig templets fald. Det jødiske tempel blev ødelagt af romerne i år 70 efter Kristus, og den begivenhed nævnes i Markus' evangeliet. Prøv at se her, hvordan Jesus øh, taler, da han står på oliebjerget, med den, nærmest med den her udsigt, og kigger hen på templet. Ser du disse mægtige bygninger, der skal ikke lade sten på sten tilbage, men alt skal brydes ned. Nu kan vi selvfølgelig ikke vide, om Jesus kunne forudsige templets fald, men de fleste hælder til, at det her må være skrevet efter templets fald. Så Markus er skrevet måske lige efter år 70. Men hvem skriver Markus evangeliet, og til hvem er det skrevet? Ja, selve ordet Markus evangeliet er sikkert fra det andet århundrede, hvor man har forsøgt at lægge dette anonyme skrift i munden på en figur fra det første århundrede. Markus var apostlen Peters medarbejder, og så har man altså forsøgt at give skriftet en særlig autoritet ved at tillægge det Peters medarbejder. Men øh, evangeliet selv er temmelig kritisk over for disciplene, så det er svært at forestille sig, at det skulle være skrevet af en af Peters gode venner. Så øh, skriftet er anonymt, vi, vi hører ikke noget om, øh, hvem der har skrevet det. Det er skrevet til hedningekristne, det vil altså sige kristustroende, øh, som ikke er jøder, på det her tidspunkt er Kristusbevægelsen ved at vokse sig stor og har et flertal af ikke-jøder i sig. Og Markus henvender sig til dem. Vi kan se, at han bruger romerske låneord. Og vi kan også se, at der er et eksempel, hvor farisæerne kommer til Jesus og kritiserer Jesus for, en, for, for den praksis, han har med sine disciple. De vasker ikke hænder, inden de spiser. Og så forklarer Markus sine læsere, hvad det hele handler om. Prøv at høre. Farisæerne og jøderne i det hele taget spiser nemlig ikke, før de har vasket hænderne med en håndfuld vand for at overholde de gamles overlevering. Markus forklarer altså sine læsere noget her, som enhver jøde må vide, så han henvender sig til ikke-jødiske læsere. Lad os kigge lidt på Markus' evangeliets forløb, fordi Markus er den første, der konstruerer den her fortælling om Jesus, der består af to uh, hovedmoduler. Først hører vi om Jesu virke nordpå i Galilea, hvordan han succesfuldt går rundt og helbreder. Uh, Jesus er ikke den store prædikant i Markus' evangeliet. Det kommer senere i Matthæus og Lukas og Johannes' evangeliet. I Markus er det først og fremmest undergøren, undergøren, man lægger mærke til, Jesus som healer. Og så har vi altså det andet modul, Jesu lidelse og død uh, og opstandelse i Jerusalem. De danske oversættelser af Markus-evangeliet har så en øh, lille smule mere, nemlig nogle historier om øh, Jesu til synekomster øh, for sine disciple efter opstandelsen. Men de fleste forskere vil mene, at det er senere tillæg. Det, vi har det ikke med i de ældste håndskrifter. Så historien slutter sikkert, som den gør i 16.8 der. Øh, kvinderne løber væk fra graven, og de siger ikke noget til nogen, for de var bange. Det må man sige at være en hitchcock slutning. Men selvfølgelig har de sagt noget til nogen, ellers havde vi ikke Markus-evangeliet. Lad os kigge lidt mere på hovedelementerne i fortællingen. Historien begynder med Jesu dåb. Vi har altså ikke nogen barndomsfortælling om Jesu fødsel og barndom, sådan som vi senere får det i Matthæus- og Lukas-evangeliet. Men vi begynder med Jesu dåb, og Jesus er ikke sendt fra himlen, som han er senere i Johannes-evangeliet, men han er en almindelig from jøde som kommer ud til Johannes Døberen for at blive døbt, ligesom andre fromme jøder. Men her sker der altså noget særligt, fordi duen kommer ned fra himlen, og der lyder en røst, du er min elskede søn, i dig har jeg fundet velbehag. Så Jesus bliver altså her udvalgt, vi taler om en possessionistisk kristologi, Jesus bliver udvalgt til at være Guds søn, til at få en særlig opgave. Han kommer ikke fra himlen som en Gud sendt til jorden. Jesus går så ud og øh, øh, udfører sit virke, og det første han siger, det er tiden er inde, Guds rige er kommet nær. Jøderne havde en forestilling om at Gud ville overtage magten i verden, så de sataniske kræfter ville kræfter ville ville tabe, og det er det som Jesus indvarsler med sine helbredelser, som øh, viser at nu begynder Gud at tage magten, alt det onde begynder at forsvinde fra verden. Så Jesus starter som en enormt populær healer, kunne vi sige i Markus evangeliet. Og så har vi også noget, et underligt fænomen i Markus, det vi kalder Messias hemmeligheden. Nemlig det, at Jesus ganske vist går rundt og spreder øh, ideen om Guds rige, spreder Guds rige, men han vil ikke have, at folk skal sige, at han er Messias. Det holdes som en slags hemmelighed, og disciplene kan heller ikke helt forstå, hvem han er. Vi taler om Messias hemmeligheden. Den afsløres først til sidst i evangeliet. Det skal vi se på om lidt. Men øh, Først kan vi lige se på den allerførste linje i evangeliet. Begyndelsen på evangeliet om Jesus Kristus, Guds søn. Markus skriver her tydeligt, at han mener, at Jesus er Guds søn og Kristus, men Jesus siger det aldrig selv i evangeliet. Det er op til andre at bedømme, og det afsløres først til sidst for alvor. Så har vi et vendepunkt i fortællingen, fordi Jesus starter som jeg siger succesfuldt, men nu begynder han at sige, at han skal lide og dø i Jerusalem. Og det kan disciplene ikke tåle at høre, så Jesus øh, giver dem en ordentlig reprimande. Det her siger han til Peter. Vi er bag mig, Satan, for du vil ikke, hvad Gud vil, men hvad mennesker vil. Der er altså noget, øh, der indvarsles her, øh, nogle andre forventninger om, hvad det vil sige at være messias, end dem, som Peter havde. Kulminationen er på mange måder tempelaktionen, da Jesus kommer til Jerusalem, og kommer i kambolage med de øh, myndighederne ved templet. Han driver de handlende ud af templet. Det er næppe historisk korrekt. Det var en kæmpe tempelplads. Men altså selve det, at Jesus bliver uvenner med eh, præsterne ved templet, er sikkert et historisk korrekt forhold, som ligger bag det, at han bliver korsfæstet og henrettet af romerne. Jesus øh, kommer jo til sidst for, øh, for en dom. Og der etableres et justitsmord, han bliver korsfæstet, og det sidste, han siger på korset er, min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Markus' portræt af Jesus er en mere menneskelig Jesus, kunne vi sige, end dem, vi får senere i Johannesevangeliet for eksempel. Det her er jo et, et citat fra Salme 22 i det gamle testamente. Markus vil måske også gerne vise, at Jesus dør med fromme ord på læben. Han dør med et fadervor, så at sige. Det er vigtigt for Markus at vise, at Jesu død har en betydning, og den betydning han tillægger Jesu død er, at Jesu død erstatter den betydning templet havde i jødedommen. Jeg var inde på, at Markus måske har skrevet lige efter templets fald, så øh, hermed erstatter Jesu død templet, kunne vi sige. Da Jesus dør, så sker der det at forhænget i templet øh, flænges øh, som en symbolhandling, der skal illustrere for os at nu er det slut med templets funktion. Det er Jesus, som er det sted, hvor øh, Gud er til stede. Og øh, vi har også et udsagn tidligere i evangeliet, hvor Jesus siger, at menneskesønnen er kommet for at give sit liv som løsesum for mange. Så det som templet før kunne, det kan Jesus nu. Da Jesus dør, så ud, øh, udråber en romersk officer sandelig, den mand var Guds søn. Her afsløres til dels, skal vi måske sige, den der messias-hemmelighed, som vi har haft i løbet af evangeliet. Og øh, den suspense, den Hitchcock-suspense, som Markus har arbejdet med, bliver udløst. Det er jo et bemærkelsesværdigt, at det er en romersk officer, som siger de mest centrale ord her til sidst. Øh, måske er der et hint der fra Markus til sine læsere. I skal vide, at det ikke kun er jøder, som kan tro på messias. Det kan romere øh, og ikke-jøder altså også. I øvrigt, så havde vi tidligere i evangeliet Peter, som sagde, som også bekendte, at Jesus var Messias. Han sagde, at du er Kristus. Men Jesus forbød Peter at tale om det, fordi Peter havde jo ikke forstået, hvad det ville sige at være Kristus, nemlig at Jesus skulle lide og dø. Lad os konkludere her til sidst, hvad er det, Markus' evangeliet handler om? Ja, der er selvfølgelig mange formål, men de vigtigste kan være dem, jeg nævner her. Markus forsøger at formulere en jødedom uden tempel. Kristendommen var på det her tidspunkt en del af jødedommen, og da templet falder, forsøger man nu at erstatte templet på forskellige måder. En måde er Markus', det er Jesus, som er det nye tempel. Markus præsenterer også en Messias tro, som ikke kun er for jøder, men som gælder alle. Jeg nævnte, at det var den romerske centurion den romerske officer, som bekender til sidst, øhm, han åbner jødedommen op med sit evangeliske skrift. Og endelig så præsenterer han en ny Messiasforståelse. Jeg sagde til at begynde med, at, at Markus vil præsentere Jesus som Messias, men ikke på den måde, som man havde forventet. Jesus er en Messias ikke som politisk konge, men som den, som erstatter templet og som dør for sit folk.